Og næste taler, Lisbeth Knudsen, chefredaktør på Berlingske. Velkommen til. Der findes ikke noget ord, som berettiger til drab eller attentatforsøg. Der findes ikke nogen nok så sårende religiøs eller politisk fornærmelse, der undskylder eller retfærdiggør drab eller drabsforsøg. Jeg står her i dag, fordi forsvaret for ytringsfriheden ikke skal være Trykkefrihedsselskabets mærkesag og kampplads alene. Det bør være en hjertesag for alle os, der elsker demokratiet, og som nærer en indædt passion for retten til det frie ord og den stærke, bramfri debat. I vores globaliserede verden, bundet sammen af moderne teknologi og grænsebrydende medier, så er det muligt for et hvert individ, som publicerer en skarp, hadsk eller provokerende kommentar, en bog, en blog, en stum video, en film, at udløse et verdensomspændende politisk kaos af trusler, demonstrationer, vold og mord. Vi har set det ske. Begivenheder, hvor ytringsfriheden bliver taget som gidsel af ekstremister og brugt som et ideologisk våben mod os andre. Hvis ikke vi beskytter og forsvarer ytringsfriheden og alle menneskers ret til at udtrykke deres synspunkter, også dem vi er dybt uenige med, så mister vi selve DNA'et i vores demokrati og friheden som mennesker. Ytringsfriheden er til for at sikre mennesker frihed til at tale og udtrykke synspunkter uden frygt for forfølgelse og repressalier. En begrænsning eller gradbøjning af ytringsfriheden ville kunne blive et redskab til at undertrykke et mindretal eller lukke munden på kritikere. Derfor må både Gud, Jesus, profeten Muhammed, de hellige skrifter, præsidenter, statsministre, kunstnere og redaktører, ja os alle sammen, tåle at blive udfordret, imødegået og kritiseret. Som mediemenneske har jeg selvfølgelig en særlig passion for det frie ord. Vi lever af det, om jeg så må sige. Det er vores publicistiske eksistensberettigelse. Vi anser det for afgørende inden for de rammer, som loven nu engang sætter, at kunne formidle en ramsaltet og kritisk debat uden tabuer, men også en debat, hvor skarpe meninger og løse, udokumenterede påstande mødes med fakta og kendsgerninger, hvor man bliver stillet til ansvar for sine meninger, og hvor hensigten er at bringe vores samfund videre, at udfordre det bestående, at synliggøre vores nationale og kulturelle værdier og at udvikle vores demokrati. I et beklageligt stigende omfang ødelægges sådanne debatter. Det være sig i særdeleshed om islam og om indvandring, om jøder, om homoseksuelle, om feminisme og kvinders rettigheder, er en meget personlig, hadsk og utålelig tone, som blokerer for udsynet, og måske endda blokerer for, at vi opdager nogle faretruende tendenser i vores samfund, fordi støjniveauet ganske enkelt er for ekstremt. Religion må aldrig blive en hætte, som vi ikke kan diskutere. Hverken når det gælder fortolkningen af islam eller Koranens skrifter, islamisternes politiske ideologi, eller diskussionen handler om homovielser i den danske folkekirke, eller om et menighedsråd i den danske folkekirke, der tillader sig at søge efter en troende præst. Enhver tanke om, at vi kan styre informationsstrømmen og stoppe truslerne og volden, tror jeg desværre er håbløst naiv, hvis nogen derude i verden i politisk fanatisme virkelig prøver at slå ytringsfriheden ihjel og truer os til tavshed. En enkelt sms fra en mobil kan sprede et falsk rygte om koranafbrænding eller noget andet provokerende, og så kan det udløse en ny voldsom krise, hvis nogen lige præcis kan misbruge situationen. Det er vores nye globale virkelighed i dag, og det gør blot kampen for ytringsfriheden endnu mere relevant. Jeg tror også, det er naivt at forestille sig, at vi i vores åbne, globaliserede samfund kan beskytte os mod den enlige terrorist eller den enlige tosse. Der er allerede givet PET og politiet ganske betydelige og indgribende muligheder under terrorloven for at forebygge angreb.
For mange hænger forsvaret for ytringsfriheden sammen med vores opfattelse af centrale frihedsrettigheder. Det gør det også for mig. Ytringsfrihed er retten til trodsigt, robust og respektløst at tale dem imod, der bestemmer, imod de konventioner og fælles opfattelser, som flertallet hylder, imod tendenser i vores samfund til parallelsamfund, kvindeundertrykkelse og kulturel stigmatisering. Men ytringsfrihed er ikke retten til at være uimodsagt, og ingen kan tage patent på den offentlige mening. Voltaire tilskrives udsagnet: "Jeg er uenig i, hvad de siger, men jeg vil til døden forsvare deres ret til at sige det." Det er en rigtig god pointe i dag. Man behøver ikke at være enig med Lars Hedegaard for at forsvare hans ret til at mene, som han gør. Hans meninger og holdninger, de skal efterprøves, kritiseres og nuanceres præcis som andre i den gode, bramfri debat. I modsætning til den virkelige verden, hvor social etikette har en vis lyddæmpende effekt, så føler folk, at de har en større grad af ytringsfrihed på nettet, mobilen og på de sociale medier. Her kan had, opildning til mord og kræfter, som agiterer imod ytringsfrihed, få lov til at cirkulere, uden at nogen kan standse det og for alvor gøre op imod det. Fanatismen kan gro under ytringsfrihedens beskyttende paraply i det digitale rum, uden at vi rigtigt opdager det. Dem, der vil bekæmpe demokrati og ytringsfrihed, kan mobilisere under dække af det informationskaos, som internettet også er. Vi taler om, at internettet har demokratiseret ytringsfriheden. Jeg vidste, det har det. Men også for terroristerne og ekstremisterne og den enlige tosse som Breivik og andre. De danske politikere kan ikke forhindre en ekstremist i at gå til angreb på Lars Hedegaard eller andre udsatte personer. Lad os nu lade være med at foregøjle hinanden det. Vi kan have en stærk efterretningstjeneste, som er i stand til at opfange så meget som muligt af den slags aktivitet, inden det går galt. Men vi hverken kan eller bør omdanne vores åbne, frie samfund til et overvågningssamfund eller en politistat og medierne til skræmte får. Vi må have modet til at stå op for det, vi sætter pris på ved vores samfund, for ytringsfriheden. Hvad vi til gengæld kan gøre, er at sikre en meget stærk politisk tilkendegivelse og en tilkendegivelse fra de danske professionelle medier om nul-tolerance over for angreb på ytringsfriheden. Vi kan stå sammen om at fremme en debatkultur, der understøtter og respekterer det frie ord, og som gør op med selvcensur, tabuer, politisk korrekthed, og som marginaliserer hadet og intolerancen. Tak.